Du, nu fordi du var et sekund fra at rishe mig. Ja, det var lidt sjovt af. Hvad, du skal bære ham med op, ellers når vi det ikke. Nej, der var mindre end et sekund. Kom nu, du skulle tage ham for helvede, det. Halløj, og velkommen til den første facecam-video, forhåbentlig af mange. Jeg har simpelthen fået lavet en greenscreen, det sagde jeg også lige i sidste video. Der havde ikke facecam på, eller lige hurtigt introen, når jeg får sådan noget nyt. Lys og sådan nogle ting. Så jeg vil begynde at bruge det her lidt mere. Det I så skal være opmærksom, eller jeg behøver ikke være opmærksom på, det var noget sådan, så ved I hvorfor. Det kan godt være, at jeg sidder og gør sådan her, eller sådan sidder og gør alt muligt, og det er ikke noget, jeg gør bevidst. Jeg ved ikke, jeg har ikke, jeg ved ikke, om man kan kalde det tics på eller mod, men jeg har et eller andet med, jeg kan godt lide at sidde og gøre sådan mærkelige ting. Så hvis I tænker, hvad fanden har han gang i, så er det bare fordi, jeg er fuck retard, jeg ved ikke, hvad jeg har gang i. Men ja, det kommer jeg højst syn til. Det har, jeg sidder og redigerer lidt i det her, og jeg kan også godt se, det gør, jeg sidder sådan her på et tidspunkt. Og ja, det gør jeg bare. Jeg ved ikke, hvorfor det er ikke noget, jeg gør bevidst. Jeg tror, det er noget psykisk. jeg ved ikke. Så det skal I jo opmærksom på. Igen, du kan opmærksom på det. Men så ved I, hvorfor. Hvis det er. Ja. Det var lige en lang forklaring. I dag, der spiller vi lidt forskelligt. Med noget squats. Med lidt forskellige mennesker. Og vi leger sådan lidt rundt med bådene, prøver at lave nogle trickshots og sådan ting, det fungerede ikke rigtigt. Og så prøvede vi sådan noget med at flyve i både. Men det blev patchet undervejs. Jeg er ret sikker på, for vi kunne få det til at virke efterfølgende. Og der crashede et par gange, og ja, der skete alt muligt. Det var meget hyggeligt alligevel. Så inden I får nogle clips af det, ja. Inden I får de clips, super. Både kønne, så der. Kønne i itemshoppen, så er det bare super, det var dejligt. Og så må jeg også gerne subscribe og like, hvis I gerne vil se mere facecam i fremtiden. Det er igen, det er ikke set på hver video, men det bliver noget oftere, det plejer. Fordi nu har jeg sådan et setup til det. Og grund til, at jeg ikke vil gøre det rigtigt, det er, fordi jeg synes, det er pinligt, at jeg sidder og laver alt muligt sådan hele tiden. Men det, ja, det må jeg bare leve med. Jeg kan ikke gøre for det. Jeg kan ikke lade være med det i hvert fald. Jeg har også været stedet host ret tit. Så muter jeg, heldigvis, så jeg kan ikke høre det, men hvis jeg gør sådan her. Når sådan bevægelse, så er det, fordi jeg sidder og hoster. Jeg ved ikke. Jeg er ikke noget, jeg kan lade være med. Så sådan er det. Det må I leve med. Jeg skal så lige spørge om med webcamet her. Er det fin størrelse? Kan det være større? Kan jeg sådan zoome længere ind på, sådan jeg sidder? Sådan her, eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det må I lige skrive i kommentaren, hvis jeg har nogle forslag til. Ellers vil jeg sige fint tilfredse, så ja, så må det bare være sådan. Ja. Nå, jeg snakker for meget. Lad os komme til videoen. Lige, nu siger jeg lige, ja, sidste ting, det er fordi, der er rigtig mange, der ikke har Instagram, og der er rigtig mange, der spørger, hvordan min tatovering ser ud. Og nu kan jeg jo lige vise den. Der. Sådan et lille kryds, og så står der YNWA, står for You'll Never Walk Alone. Det er fordi, jeg er Liverpool-fan, og det er deres motto. Nu snakker jeg ikke mere. Lad os komme til videoen. Goddag. Goddag. Okay, men lad os droppe Skype måske, fordi det tager for lang tid, så lad os bare... Både Brames, ind og third party fights, eventuelt gå efter trickshot snipes. Alrighty. Jeg ved ikke, FPS'en er blevet bedre siden i går. Han har fået en shotgun, ham der. Push. Åh, det havde hans ven, havde fået våben. Nå, hvor er vores sniper, hvor er vores båd? Ja, jeg har en blå pump, super. En blå bolt. Sådan. Ja, jeg har ikke fået en sniper. Må vi lige lede lidt. Han er skaldet, han er nok. Han spænder også hernede fra. Vi leder sammen. Jeg vil gerne lige have hans lille sniper her, thank you. Op igennem min ramme. You will love to see it. Fucking Twitch. Oh fuck. Nå vent, det var to hold. Jeg havde ikke match. Fuck! Der er en nok helt ude. Ja, det er ham der. Kun ham tilbage. Moss. Han er ikke sådan ham der. I er nok. Giv mig din skud! Jeg fik kun shotgun skud. Jeg fik ingen. Shotgun. Nice. Oh, lille shotgun! Ui. Han skalede John Wick, eller hvad fanden det var for skændt der. Der var langt noget. En nok her. Jeg tager ham med. Den anden er helt oppe i øvrigt. Jeg tager ham her med.
Ish. Han har vinger. Vi flyver. Nej. Okay. Kabel lige. Har du bare lige kan sætte dem stille over ned? Nice. Teamwork metal. Godt gået, drenge. High five. Og hvad siger formanden egentlig? Mark, 3, 2, 1. Sådan. Jeg har overhovedet ikke overhovedet klar for. Ja. Så kom. Ej, mate, du slog mig i hovedet. Wow. Mate. So toxic. Åh, oh, joink. Det er det samme. Men jeg vil ikke køre, fordi jeg har en god driver. Jeg har langt knejer ikke. Der kører. Nej. Den cruiser bare. Hvad skal vi med chauffører? Er den bare inden? Er den forever boostet? Den kørte forkert vej. Ja, vi skal bygge en rampe, så... Åh, oh, fuck. Ja, den gør. Jeg kan godt bygge en rampe for os, når vi lige kommer til det på solen. Okay. Åh, oh, shit. Åh. Oh. De er helt inde på den røde. Det fungerer ikke så godt. Ej. Okay, vi går bare lidt tættere på, det er fint her. Okay, jeg hopper lige af med tættere nu. Få nogle andre lege med, det må jeg lige skal lige dø først. Ja. Oh my, what? Der gemmer sig nogen i huset. Super. Jeg vil lige gøre det, der er det. Skal der den ene? Ja, jeg prøver lige, man kan prøve at bimpe op her. Ja, ja. Last block for real. Bare ud af. Nice. Okay. Flyshakker. Okay, dem kan vi måske... Er der en, har det en sniper? Det er en sniper. Neat. Wait, der båden stadig i zonen? Det er et meget godt spørgsmål, du stiller der. No. Okay. Er den inde også der? Ja. Ja, han sidder i boks. Hvor meget skade er så, den får jeg ikke ud. Okay. Der er en boy. Okay, jeg løber ud af båden. Det kommer jeg måske til at dø af det her. Åh, oh, nej, kunne det. Jo! Den er tabt. Hvis den lige vil dreje lidt hurtigere. Så skal jeg bare lige bruge res. Ja. Jeg er inde! Oh, let's go! 4 HP. Et medkit, måske. Det har vi ikke. Det er fuldstændig kalkuleret, alt det her. Se, han sidder nok inde i kornet et andet sted, ikke? Det er lidt lort. Kan man ikke bare fjerne alt med båden? Hvis man kunne... Jeg er nødt til at bruge, så jeg kommer op. Perfekt, så vi skal lige få en arm først. Skyd lidt, ja. Han skal lige frem. Han sidder sig ind i huset. Er der Skype, jeg så ikke med? Nej. Jeg tjekker lige ind i huset. Galt, så er der en tid skudt sådan 3 ned. Ej, okay, det er 3, det er bugt. Altså, hvis han er inde i huset, så skal han ud af huset nu. Hvis han er inde i huset, så er han over rampe helt forkert. Ja, det gør jeg også det. Ej! Nej! Det er løgn! For helvede! Ej, hurtigt, drenge! Trickshot! Hov, hov. Hvor kan jeg knap? Ej, det er jo heldigt. Ej, det er kæmpe træls. Zonen kommer. Ja, og den er altså virkelig blevet hisen. Den skader så meget hurtigere, end hvad den gamle gjorde. Den skader præcis sammen. Ja, det vil jeg også sige. Det er bare svært at komme væk fra zonen, jeg tror det er det. For det er ikke så meget mobility ud over både. Jeg synes bare, man plejer ikke at kunne passe nogle gange. Det kommer ind på, hvorhen de er. Ej, det er det samme som før, Bimse. Game. Jeg elsker vi efterhånden, der er spændende. Ja, det er simpelthen bare en ting. Det var der ingen fod med. What? Og kæft, det er højt. Kæft, der er bas på. Det er den, når der er med båden, eller hvad? Jo. Det kan godt være, det er det. Høj boat! What the heck? Nej, jeg har den. Den der emotion er altid latterlig høj. Drum major. Den her. Kæft, der er god høj. Hvorfor er det så høj? Prøv lige at drum major. Det kan godt blive højere. Båden sprang i luften. Okay, det er not cool. Der kommer nogen fra spillet af, helt op. Der sidder en inde i busken! No! Nej, han har et liv eller sådan noget.
Jeg ramte på 120 og 50. Så kan du da lade være med at være i sommeren. Hold og at vinde. Ja, ja. det var jo ikke. Jeg havde slet ikke set, det var meningen. Planlagt. Det må man sige. Oh, shit. I kommer løbende. Jeg har ikke været med. En død. Satans. Der er races igen. Der er nogle andre tegn, der står inde i spændende af hytting og sådan noget. Ching. Var det worth it, mate? Luk mig ind, luk mig ind, luk mig ind, luk mig ind. Hvor er den? Tag. Sådan. Galet, ikke? Åh, det føles så laggy. Har du en score? Der er en mere derinde. Åh, for fanden. Nice. Der er en anden, der tager damage eller noget. Ja, det er bare ah. Ja, der er nogen, der på det der lige frem. Åh, det er et godt. Fuck. Det er Bloomfight, det her. Og se ind på land, skal vi se til venstre for. Åh, for jeg kunne ikke gå i min båd. Der er en, der har 1 HP. Oh shit. Virker det? Lige ved at prøve. Jeg ved ikke lige, hvor lang den skal være. Wow. Godt nok ulækker, der sidder og bøves. Hallo? Nå. Ah, det virkede ikke der. Vi finder ud af det. Jeg tror, en tomat kommer på mig. Ja, det er frækt. Det er faktisk ret frækt. Det ja. Gjorde de måske, da jeg lige kommer over her. Ja. Han har skjoldt op med det lige. Har du blevet mere mobtakket? Jamen, der var det her lidt jobbing fatigue her. Lige der i området. Er en mere ved mig? Den ene og mig. Okay, jeg bruger nogle bandage. Det kan du selv være. Shit! Kommer. Her er en ufisk kort igen. Så prøv at gøre noget ved det denne her gang. Jamen jeg prøver da. Gør du noget ved det? Jeg prøver da. Gør du noget? Jeg er sgu da i gang. Der er en lige ind i den der bygning der. Han har ikke set noget. Mamma mister Tjerke. Det er snart en pigge. Jeg tror ikke han ser de pigge efter jeg gør. Nej. Sådan. Nu ser han dem aldrig. Han kommer. Han er dækket. Det er ikke ham, var det? Det var hinanden. Ja, han boysen. Godt lavet nu, Fie. Der er nogen i mig. Vent, det var faktisk ikke engang med vilje. Jeg har en shotgun. Oh fuck. Oh, det er godt, jeg har en masse medkits, kan man sige. Det var på ham! Okay, jeg lægger bare. Derfor. Oh, hvad er det? Nej! Joink! Joink! Du kommer altid ud lige i joinker. Ja. Du sidder i en boks, og så kommer du ud. Jeg er Mette. Eller skulle sige Mette. Hvem er Mette? Det er min lille søster. Så tog du ikke sige noget grimt med mine, hva'? Så nej, så... Du snakker ikke lille søster. What? Jeg havde en periode, hvor jeg havde sagt lille. Må vi sgu indrømme, det er nederen. Mit Fortnite crashed. Super! So bad. So bad. Nå, men skal vi så lige gøre det der, Saki? Det er jo... Det er anden gang i dag. Hvad for fanden gør den det? Hvad for fanden gør den det? Hvad for fanden? Virker det? Ja. Nice. Åh, jeg ramte den. Ej, det må være sjovt at være med til at flyve, hva'? Hvis en spil ikke fungerer. Hvem så skal du med? Ej, tænker at være så bad. På kønne har jo godt skinnet sig der. Mhm. Lad lige være med ikke at komplimentere mit fiskeskin. Det er bare fint. Vent. Hvem så ikke ready up? Jeg er unready, jeg potter nu. Kønne, du må have et andet skin, som Kønne er mere... Det ja. Du har det andet snorker på dig, for den købte du fra flasken. Ja, den tager jeg kraft, den er så grim. På med den. For helvede da også, mand. Hvad hedder? Ej, den her stærk, det er slet det skin. Jeg kan også godt være en... Lad bare en farve. Jo, bare vent, Nu jeg kigger om... Kønne har et så godt skin. Jeg kigger om, jeg har noget andet, så. Du har... Det er så godt. Det er i shoppen. Det er så grimt. Det er i shoppen. Ja. Det er da godt. What the heck? Nå. Jamen, så må jeg jo... skifte... Hvor fanden er hun henne?
Hvad for en lille, ikke også? Altså, nogen vil jo mene, ja, at hvis jeg tager alt af ham her, så er det en svømmedragt. Jeg tror, du putter den af vand nu, hvis du hører den bare i stykker. Prøv at se, det er en svømmedragt. Hold nu kæft. Skal lige få den bag... Jeg tager lige røden på. Jeg skal have fundet tanken. Hvor er tanken? Det er den, der tæller. Men det er også det. Oi. Jeg kan da. Ja, jeg tror, jeg skal den her på. Jeg flager. Hvor har du så købt det, Kønne? For jeg vil have tanken til snork også. Tænk at købe et backbling. Til 1500 V-box. Og så svin mit skidt. Og så ikke svin det til, når Nuffy køber det. Okay. Yeah, han bruger kode Kønne. Sell out er værste skuffe. Ej, jeg synes ikke skinnet til det pænt. Jeg rækker jo lige backblinget, men jeg synes ikke skinnet, det er sådan noget pænt. Altså det er den der, til ham der Zero der. Men jeg fik shotgun oven på mig. Jeg fik en fucking... Har du en her? Det er ham der. Ja, okay, han er low, Nuffy. Han er god våben. Jamen han er stadig low. Jeg bliver nødt til at bruge den forken. Dance bomb. Nej, jeg skal jo sgu da overrede dig. Jeg ved, mate, det er, han er så low. Det siger du. Hvad er det, vi skal? Nå, vi skal få de der ting til at flyve. Yes. Kan du, han er så low. Den er sidder lige her nu. Han har ramt 100. Jeg ved ikke. Han har ramt 100. 10 sekunder på mit kort. Ah, det er offer. Jeg har læseren. Nice. Lad lige være med at tage ham. Når han skal være sådan. Den eneste, der gik i redningsmission på dig. Den lama. Den går jeg over efter. Ja, så er jeg en holdspiller. Ja. Det er også på tide. Ho. Der er en, der delfiner den. Han nåede lige at hoppe ud af båden, ham der. Han kommer op her. Han driver mig. Nu finder du aldrig. Okay, ham der har det bedste bilspiller nogensinde. Hvor er der? Nu går jeg lige chill out herinde. Men det skyder mig, det er ikke. Absolut laser. Det var et kort. Hvor var det andet kort? Det er... Ja, det er visbundvanen der derovre. Et HP her. Og den fan. Det er fint, der er ikke noget skørt. Der er en op på mig, what the fuck? Okay, han er så. Oha. Okay. Oh, get castet med. Oh shit. Okay. Jeg går i kamp med ham. Jeg har to grønne pistoler og en sniper, så den er vundet. Det er Shabu. I've been in this place before. Da-da-da-da-da. Hvor er han henne? Hero Jan, altså. Hold da kæft, en held. Ja. Der kommer Hendrix. Så må vi se, om du stadig flyver. Going on a trip in our favorite rocket ship. Og så prøver vi at køre noget kul. Nej! Jamen, det har vi ikke tid til, Vim. Du skal lige nå noget ud over vandet. Kan du? Ja. Kan du? Det er fint, altså så er det ikke godt sådan her. Ikke mere. Åh, oh, der kommer en delfin. Det er jo meget fisk. Nej, der er en anden båd. Hvordan skyder jeg med det lort? Han er ikke engang laser, ham der chaufføren der. Han har ikke noget hoved. Han er nok. Jeg er vores chauffør heller ikke. Der er et bål her, Jeg har 7 bandager til os. Det er på mig. Jeg ved ikke om jeg rammer vandet. Nej, jeg ramte kanten af vand! Og så bad. Jeg synes, jeg var i vandet der. Men det var jeg åbenbart ikke. Skal jeg bare carry ham? Ja, jeg tager med op. Ej, ja. Ej, nu er du et sekund fra. Jeg vil hellere carry dig. Jeg var et! Hvordan det er? Oh my god. Så når vi det ikke. Det er nok noget, jeg kører, for jeg er ikke ud af det. Nå, så kan jeg lige gå rundt. Nej, det kan jeg sagtens. Nej, jeg har skidt. Get in! Jeg giler dig. Ja, så altså, jeg skal nå. Jeg dør meget snart. Nej, jeg dør. Ja, altså, jeg dør før du gør. Så. Jamen, du tager en. Det er den dårligste ting, du har. Ja, fordi det var et sekund fra. Oh my god. Er der en, der var med den skove, eller vi bare... Ja, det gør jeg. Du skal... Vi dør jo alle sammen. Du... Nu fik du bare et sekund fra at rest mig. Ja, det var lidt sjovt af. Hvad, du skal bære ham med op, ellers når vi det ikke? Nej, der var mindre
30 sekunder. Kom nu, du skulle tage ham for helvede der. Ej, nu når vi det ikke. Ej, nu når vi det ikke, det er helt sikkert. Åh, det er godt. Det er så skønt. Men kunne hvis jeg havde rest, så kunne jeg bare stoppet igen, fordi du var død jo. Så kunne vi have båret dig. Giv mig! Stoppede det på et sekund. Så han gør ham. Så ramte båden med 2 sekunder. Ah, det var en logo, det er det. Ja, det er godt. Genad. De har patchet den i mellemtiden, boys. Fuck. Det der var nok for mig. Åh, kønne. Ja. Hurtigt, kønne. Åh, oh, forkert. Jeg tror, der ikke var en eller anden. Knap. Ah. Ja, jo, du havde ellers legnet den flot op. Ja, men det tænker jeg også, men det er for... Den virkede der. Nej. Oh, det er godt, du kan være en eller anden vand igen. Det sidder godt der. Ja, ja, den virker den der. Nope. Wee. Dang it. Ej, jeg har et sidste try i mig. Var elendig, eller? Ingen idé. Ja, det må det være. Ja, eller hvad? Eller går du bare derovre? Gør det. Okay. Og så kommer så... Du skal stadig ramme kanten, kom sådan en du overvendt for det. Sådan. Okay, jeg skal lige... Ja. Bare lige sådan, så næsten til den stikker ud over. Okay, jeg skal lige have nogle ved dem først. Hvem siger, det er dig og mig. Og det er det bare. Dream Team. Nej, okay. Det er ikke god. Jeg har skidt hammerne lort. Så kan I komme herover og gøre det, når du er fint der. Prøv lige sådan her og vente den sådan der, så. Så den peger lidt med ind mod land. Skin det fucking land. Nej. Kom lige igennem. 64. Og så lad ham få den der. Ja, lige på lige. På 1 HP mate. Oh my god, det er ikke det her. Nice. Var det sidste mand? Nice. Ja. Så skal der spises flowers. Og I bliver bare siddende. Oh shit. Oh. Wow. Prøv. Så skynd dig, hvis det er. Ja, jeg kan ikke komme den vej. Jeg struggler lidt. Jeg tror, at de har passet det i mellemtiden. Ja, det kunne du godt lidt lugte af. Ja. Hvordan kan de blive ude, hvis du har spillet hat? Fordi bare quick fix, det behøver jeg ikke opdatering af. Det var derfor kønne røg ud. Det kan godt være. Det kan være derfor, jeg vil. Mærke ham der, han kommer til at bug abuse. Det kan være derfor, jeg vil. Det var faktisk kønne, der var for. Det var faktisk vandet. Åh, oh, der er nogen foran os. Ja, det er også. Og han er blevet besvimet. Okay, hvis jeg kan over. Hvis jeg kan over rykke, så. Ja, fuh. Han har 1 HP. Ja, jeg har ingen. Åh, oh, kom. Han er det tit, jeg. Tak. Der er flere endnu. Tror jeg. Var det ham? Nej, jeg nok i 3. Nå. Jeg teleportede. Åh, oh my god. Kom igen. Jeg tror, det virker ikke, men jeg tror, det er blevet hotfixet i Republic. Dang it!